Katrine Dahl Clement, velkommen til Arbejdsglæde Headquarters. Tak. Du er jo retoriker, yeah. Og du har skrevet Ph.D. om kollaborative skriveprocesser. Yeah. Og i den forbindelse har du skrevet, kigget rigtig meget på det her med respons yeah. og feedback. Yeah. Og det er jo sådan noget, vi er utrolig interesseret i, fordi det her med, ros og for den sags skyld også kritik, er utrolig vigtigt for, at man kan have arbejdsglæde. Yeah. Så lad os starte med rosen. Hvad er, der findes god ros og dårlig ros, ikke bare ros, der findes god ros og dårlig ros. Hvad er god ros? Jamen, god ros er først og fremmest konkret og specifik. Ja. Og med det, der mener jeg, at man ikke bare siger, ej, hvor er det flot. Det må man selvfølgelig gerne sige. Det, ja. Det er klart, det, ja. Det hører med. Men at man gør sig rigtig meget umage, som den, der giver rosen, for at pege på, hvad er det helt præcis, der var godt. Ja. Nu er mit udgangspunkt er tekster og skriveprocesser. Så der har man jo typisk et produkt foran sig, som yes. er let at referere ned i. Yes. Og der handler det om ikke bare at sige, at jeg synes, at indledningen i kapitel 2, den er rigtig sjov. Ej, hvor jeg grinede, da jeg læste den, eller den forklarer det her emne smadret godt. Men om at gå ned i selve teksten og sige, den her sætning er meget præcis. Du bruger det her verbum, eller det her ord springer virkelig ud og gør mig interesseret i at læse teksten på den og den måde. Ja. Det er meget taknemmeligt i virkeligheden. Så ikke bare, det er godt, men her, hvorfor jeg synes, det er godt. Ja, ja lige præcis. Det kan man jo gøre på alle mulige slags processer og produkter, men det gør sig umage. Det handler om at gøre sig umage for at beskrive, hvad det gode er. Ja. Meget detaljeret. Noget, der kan være rigtig vigtigt, eller er rigtig vigtigt, det er også at prøve at bruge sin faglighed i den ja. Sammenhæng. Altså typisk, når du roser i en arbejdsplads-kontekst, så gør du det jo, fordi vi arbejder sammen om et eller andet. Vi har været vores kompetencer, og de er nok ikke helt ens. Mm-hmm. Så jeg har en eller anden faglig baggrund. Og hvis jeg kan dykke ned i dem og sige, Alexander, den der tekst, den var bare skidegod. Du argumenterer helt godt. Du giver, det er jo sådan en retorisk kernekompetence, det her med argumentation. Du siger, du giver nogle meget gode belæg, nogle meget gode grunde, når du argumenterer for noget. Det er virkelig solidt og stærkt. Det skal du gøre endnu mere af. Ja. Så har jeg brugt min faglighed. Og yes. så kan vi have en god faglig dialog, som er grundig. Ja. Og noget, du også kigger på, det er, hvorfor roser vi? Yeah. Og det handler jo om, at vi skal blive dygtigere. Ja, yeah, det gør det. Det er meget vigtigt for mig. Det her med at understrege, at ros for os selvfølgelig til at have det godt, men vi skal også bruge det til som et læringsredskab. Yeah. For at blive bedre til at se, hvad er det, vi gør godt, så hvad skal vi gøre mere af næste gang? Yes. Og det potentiale har ros. Meget stærkt. Ja. Og der er desværre virksomheder, hvor man kun kigger på det negative. Jamen, hvor man kun kan sætte udviklingspotentiale i alle de ting, der går galt. Ja, jamen det er vi helt vant til. Altså det er vi trænet til ja. I sådan en vestlig akademisk kultur, hvis man kan sige det så fint, at vi er vant til, at måden at få opgaven løst på og få produktet gjort rigtig godt på, det er ved at fokusere på problemerne. Hvad er det, der ikke fungerer her? Vi skal være færdige på mandag. Ja. Så hvad skal vi have gjort bedre? Ja. Så den der problemorientering handler jo rigtig meget om, at man gerne vil gøre sit arbejde godt. Lige præcis. Ja. Og det kan vi hjælpe andre til at gøre det bedre. Ja. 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 Hvad er dårlig ros? Fordi nogle gange, altså ros kan også misbruges. Så hvad er dårlig ros? Dårlig ros, det er i allerhøjeste grad, når man bruger ros til at manipulere folk. Ja. Altså, så man, når man bruger ros med nogle bagtanker, som ikke handler om at få dig til at have det rigtig godt, og få dig til at lære noget om, hvordan du gør dit arbejde endnu bedre næste gang. Mm-hmm. Men måske om at få dig til at sluge en bitter pille. Der er nogen, der kalder det en pædagog-sandwich. Ja. Det her med at pakke en kritik ind. Ja, det er den her ros, ris, ros. Ja, lige præcis. Hvad tænker du om det? Ja, altså det er skrækkeligt. Altså verden var bedre, hvis vi ikke gjorde det. Ja, jeg synes også, det er en forfærdelig ting at gøre. Ja. Hvad er problemet med det her ros, ris? Og der er rigtig mange, der siger, at det er sådan, man skal give kritik.
Hvis du har noget negativt, ja, sige, så skal du først rose den. Ja. Trine, du er super dygtig til sådan sådan. Ja. Men, ja, og så kommer kritikken, og så skal du huske, at du er også rigtig god til det. Hvorfor er det, der rigtig meget til, hvorfor er det ikke godt? Jamen, det er der flere årsager til. Det er rigtig skidt, fordi det flytter fokus. Mm-hmm. Fordi vi kommer til at blive helt forvirret i alt det der. Jeg fik en masse beskeder på én gang. Okay, der var det, det var godt. Så var det var dårligt. Og hvad er det egentlig, jeg skal fokusere på, når jeg får den her feedback? For det andet, så sker der det skrækkelige, at den der pædagog-sandwich, den miskrediterer ros, ja, som noget, vi kan give hinanden med et konstruktivt formål. Du hører ofte sige, det har I garanteret også oplevet, når I er ude, at folk siger, jamen når jeg får ros, så står jeg altid der og venter på, at der kommer et men. Ja. Men det er vi simpelthen trænet til, fordi vi fyrer den der pædagog-sandwich af til højre og venstre hele tiden. Vi venter på, at der kommer et men, når vi har noget godt. Og så får vi slet ikke hørt rosen. For den kunne jo sådan set godt være godt ment. Altså, det kunne jo faktisk være en ros, der man kunne bruge til noget inde i den der pædagog-sandwich. Men vi kan slet ikke høre den, fordi vi venter på kritik. Og jeg tænker, at det er nemmere at give ros, når folk har gjort det godt, og så give kritik, når de har gjort det skidt, i stedet for at man hele tiden skal blande det sammen. Ja. Og jeg synes også, der ligger sådan en antagelse i det om, at altså, jeg skal give noget kritik, men man må hellere rose dig først, for ellers kan du nok ikke tåle det, eller. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig trist ting. Yeah. Altså, er det ikke nemmere bare at sige, nu skal du høre, jeg så den der tekst, du skrev. Jeg synes faktisk, indledningen er jo sgu ikke lige så skarp. Hvad nu, hvis du får med på den her måde? Yeah. Er det ikke... Jo. Så hvad er nogle gode måder, når man nu skal give negativ feedback, give kritik? Hvad er en god måde at gøre det på? Jamen, det er... det er meget vigtigt, fuldstændig ligesom når man giver ros, at man kan være så præcis og detaljeret som muligt. Ja, i stedet for at skrive elendig artikel. Ja, hold kæft, det stinker det her. Eller, hvor var du bare overhovedet ikke nogen god deltager i den der proces, vi lige har haft. Eller, fandme altså. Prøv at gå ind og sige specifikt, hvad er det, der ikke er godt nok. Mm. Så skal man selvfølgelig også huske, at det er... Og det er jo også det, pædagogsanmeldelsen lidt handler om. Det er svært at få kritik. Vi er alle sammen lidt bange for, når vi skal ind og få feedback, fordi hvad nu, hvis der er nogen? Hvad nu, hvis vi får en skarp kritik? Ja. Og det kan være rigtig hårdt at få en kritik bagefter. Man skal lige gå og tykke lidt på det. Så man skal sige sin kritik så pænt og rart som muligt. Ja. Ikke pakke den ind, men man skal huske, du taler nu til et menneske, som ligegyldigt hvem vedkommende er, nok får det lidt dårligt over at få den her kritik. Ja. Og det sidste og måske det aller vigtigste, det er, at og det som vi glemmer at gøre, det er, at det er rigtig vigtigt at være konstruktiv. Mm-hmm. Og med det der mener jeg, at man skal, som den der giver kritikken, forholde sig til, hvordan kunne det så faktisk gøre bedre. Ja. Byd ind i den her proces og sig, måden du håndterede det møde på, var ikke særlig hensigtsmæssig. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til, at direktøren her var helt grå i hovedet af raseri. Så det er simpelthen ikke godt nok. Jeg forventer, du gør det bedre næste gang. Mm. Jeg tror, at hvis du prøver at gøre sådan og sådan her, så vil du opleve, at du leder det møde bedre næste gang, og der ikke opstår de her venlige samarbejdsproblemer, mens vi sidder der. Så man byder ind med noget, og på den måde, så kan man jo også, som den, der giver kritik, og den, der får kritik, sætte sig ned og have en god samtale om, hvordan gør vi det her bedre næste gang. Ja. Det vil sige, at vi får pludselig en faglig, respektfuld dialog, i stedet for, nu skælder jeg dig ud. Præcis. Og jeg synes, at det vi oplever på danske arbejdspladser, det er, at jeg synes, folk derude skriger på feedback. Yeah. Både positivt og negativt. Yeah. Altså, folk skulle gerne... Jeg synes, der går rigtig mange danskere rundt op, og du ved, synes, de gør et godt stykke arbejde, men de hører ikke noget. Hverken positivt eller negativt. Men mindre det er helt af hotel, og så får man smæk, ikke? Yeah. Så det der tror vi, og det gælder os alle sammen, vi kan alle sammen blive bedre til at give feedback. Yeah. Og det gælder både som leder og som medarbejder. Yeah. Hvordan hvad kan man gøre? Hvad er sådan et, hvis du skulle give et godt tip til os, der arbejder med danskere, hvordan kan vi blive bedre til at give feedback? Jamen, øvelse gør mester. Ja. Simpelthen. Sådan er det med alt, sådan er det også med at lære at cykle. Så vi skal gøre det tit. Man kan jo sætte sig den lille opgave, at man roser nogen hver dag. Ja. Og så gør man det konkret og ærligt. For at sende den der mail afsted. Inden jeg gik på sommerferie, sendte jeg en mail til to af mine kolleger. Jeg er så heldig, at jeg lige nu arbejder sammen med nogle arkitekter. Det er en helt anden faglig baggrund end min. Og de er så
skidedygtige. Ja. Og er meget engageret, og det er så spændende at have diskussioner med dem om, hvordan skal sådan et byrum være. Ja. Der kunne jeg være gået på sommerferie, og jeg tænkte, hvor er jeg heldig, at jeg arbejder sammen med dem. Det jeg gjorde, det var at sende dem begge to en mail, så de begge to kunne se det. Så jeg er simpelthen så glad for, at jeg har lov til at arbejde sammen med jer. Vi har nogle rigtig, rigtig gode diskussioner, og jeg respekterer jeres faglighed meget, meget højt. Hvor er jeg bare det heldigste menneske i verden. Fedt. Og jeg altså var dårligt trådt ind ad døren, da jeg kom hjem fra sommerferie før. Den ene af dem sagde, ej, tak for din mail. For mig var det i virkeligheden ret let. Ja. Ret hurtigt. Jeg vidste lige, hvad jeg skulle sige, da jeg lige havde vendt den ind i hovedet i et halvt minut. Og for dem betød det uendelig meget. Ja. Så det er lidt den der altså, ros på forventet efterbevilling. Hvis du roser andre, så skal det nok komme tilbage til dig. Så lige pæk for ordet. Er du naturlig god til at rose, eller er det også noget, du skal træne? Ej, ja, det skal også. Jeg skal træne rigtig meget. Ja, det er svært, og man kan godt blive lidt beklemt ved det. Altså, som vi også har talt om, kan det være svært at rose nogen, der er et andet sted i hierarkiet end en selv. Altså, jeg øver mig i at rose mine chefer, for eksempel. Ja. Det er sgu ikke så tit, de får ros. Det er det nemlig ikke. Det kan man jo også ligesom gå på internettet og finde ud af, det er meget vigtigt at huske at rose sine ledere. Ja. Men det er svært, så det er god træning. Ja. Så alle kan rose alle? Ja. Og det er noget, vi skal træne af? Ja, hvis vi gør det på den rigtige, konkrete måde, og med vores, hvad kan man sige, faglighed i maven. Ja. Lige præcis. Så er det ikke svært. Tusind tak skal du have, Katrine. Tak. Det var så lidt.